Hvor lang tid tager det lige, mand? Henrik, tak for det follow, bro. Nu skal vi lige se os igen. Surf Kids, tak for det, bro. Hvorfor kommer den ikke fra CSGO dobbelt, drenge? Holy shit. I hvert fald 1000 mange tak for dine 500 kroner, bro. No! What? What, man? Holy shit, man. Skarbogen. Jeg er klar M8. What the fuck, man? Det her, det kan jeg ikke tage seriøst. Det kan jeg seriøst ikke tage seriøst. Jamen, jeg bliver nødt til at rapportere lidt bare det. Det begynder. Det der er godt, drenge. Hold kæft, man.